Hej. Hej. Hej på AGF. Og vand her og energi der. God tur. Nå, vi kraftedeme stå og stille alt det her lort op. Kan du så spise en banan, mand? Cykle langsomt. Ej, men hvis man skal vinde. Hvad sagde han? Det var en for hvad? AGF? AGF? Hvor var det, han sagde, han var fra? I Polen skal der sættes krydser i dag. Der er nemlig parlamentsvalg, og ifølge meningsmålingerne står det katolske skeptiske lov om retfærdighedsparti til at løbe med de fleste krydser. Lov om retfærdighedspartiet har blandt andet God tur. ved landets grundlov. Nej, et lille minut op til torsdag. Det siger Søren Rishøj, der er lektor i statskundskab på Syddansk Universitet og speciale i Østeuropa. Polen er stadigvæk et demokrati, men det er demokrati, som kender igen, at det har adskillelse mellem Nej, det er ikke vores hurtigste. og vi vil have mere pressecentur med kontrol med retssystemet, så vi får en bevægelse over i retning af det system, som man har i Ungarn. Derfor er det også et valg, som EU følger med i, fordi det ikke er en ønsket linje, der kan være på vej hos medlemslandet. Få landmænd søger efter medarbejdere via Jobnet. Der er kun slået 118 ledige stillinger op inden for landbruget i løbet af i år, viser en optælling, som 3F har lavet på baggrund af jobannoncer på Jobnet. Formanden for fagforbundet 3F, den grønne gruppe, Arne Grevsen, kræver, at arbejdsgiverne slår flere job op, og ikke kun rekrutterer arbejdskraft fra Østeuropa, skriver fagbladet 3F. Ifølge Danmarks Statistik arbejdede ca. 25.000 i landbrug i 2013 på fuldtid eller deltid. Dermed har under 1% af jobbene i den danske landbrugssektor været slået op som ubesatte på Jobnet. Tendensen var den samme sidste år. 156 gange blev der søgt efter nye medarbejdere. De 50 millioner kroner, som kommunerne mangler, kan blive til endnu flere, som lyder frygteligt. Da det står klart, at der mangler 50 millioner kroner på grund af skats og fejlslagne IT-system i EPIC. Har du sat CD'en på? Er det radio eller CD? Sæt jeg CD på. Flot løbet. God tur. Du er nummer 5, Henrik. Tro på det, du har aldrig været så godt placeret i et løb. Der kommer også gå ind af vores egen der. Godt, Brian. Godt, Brian. Vand her først. Vand her. Ja, spørgsmålet skal man give det til dem? Er det ikke bedre? Ja, det er fint. God tur, Brian. Godt løbet. Ja, han er noget, som jeg tror, det er måske Lennart, der kommer næste gang. Se lige til Brian, han tabte glas der. Er det overraskende, at han er nummer 5? Nej, han løber hurtigt, Brian. Altså, det er jo ikke noget elite-løb, hvis det havde været et stort løb. Altså, så var der jo... Nå, nej, det ved jeg godt, men... Ja, han løber markant hurtigere end os. Altså, Nå, ja. Men... Ja, han er først kommet om 10 minutter eller noget, og vi er nok kommet eller noget. Også. Og der er langt til at løbe. Men altså, hvad er sådan løbe? Jeg havde været 10 minutter bagefter her. Ja. Nå, Carsten, vi skulle kigge på den der. Du skulle lige skudlinje, Henrik. Hvad skal vi kigge på?
Du skal have flere bananer? Så skal vi have lavet den der. Hvad for en? Ja, det vil jeg tro, der er. Jeg er ikke sikker på det, jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, Brian vil være så meget foran Lennart. Isabella der fra Runes gamle klasse. Far. Ja. Men hvad er opdelingen? Altså niveau, hvad for nogle hold har I, der løber? Er niveau og sådan noget? Og nu gjorde det noget normalt, eller hvad? Jeg tror, der er 7-8 hold eller sådan noget. Ja, okay. God tur! Ja, det er fandme stærkt. Det er godt, Nina. Vil du have vand? Her. Der er også bananer i æblen, hvis du vil have noget. God tur. Nummer 2 kvinde, det er sgu flot. Nej, den første kvinde. Ja, det er godt. Det er bare. Men i overskud, man kan tage 2 løb, og så smide begge 2 i en... Det synes jeg er skummelt. Ja. Så spørger du ham lige, hvordan han synes, det er at ligge bag en kvinde. Vand på os, energi bag. God tur. Husk at nyde det. Sagt med, at folk løber langsommere og langsommere, altså herude, dem der kommer forbi og mere og mere med, så tager de også vand, og de også bestiller os op. Så tager vi lige mine 3 minutter og snakker lige sådan, hvad? Må jeg låne stolen lidt? Anina, hun ja. Det er jo også ikke, altså. Jeg vil fandme godt at se hende for de lande 25 år siden. Hvad var det? Hun blev nummer, var det 4 i Hamburg eller et eller andet, ikke? Der var et år. Det var nu også vundet. Eller var det Berlin? Jeg ved ikke, hun har vundet. Jeg tror, hun har vundet Berlin Marathon et år. I hendes aldersgruppe for det. Det synes jeg var noget, vi snakkede om. Ja. Eller der var en artikel om. Ja, det kan godt være. Men hun er jo også... Altså, jeg ved ikke... Ja, hun har taget meget på her på det sidste. Hun er oppe på over 40 nu. Hvad siger du? Hun er oppe på over 40 kilo nu, så hun har taget meget på. Ja, okay. Og hun må ikke, altså, i dårlig form. Nej. Men der skulle faktisk have været en fin... Nej, jeg synes, vi står meget godt med vores big serie, ikke? Ja, der var lige lidt over. Ja, hallo? Vand for os, energi bag. Det er det sidste. Ja, det er det sidste. Jamen, du har været bare skulle lidt ned. Godt løbet, Michael.
ikke det på ventevej igen, vel? Depotet. Jo. De kommer ned. Jo. Det var der, vi var nede og sætte skilt. Det var både den ene og den anden vej, så de får hospitalsparken op der til ventevej. Så får de en gang. Så får de lige en gang til. Nå, man spurgte, der var et mere, så sagde det. Ja, jamen, der er et mere. Men det er helt ude ved... Det er jo ved 19 nærmest. Så skal de jo kun lige ned under vejen, ikke? Og så til højre ned igennem 8 af, og så er de hjemme. Så der kommer et mere. Så løber vi op og siger det. Ja. Lige når at fange ham. Du har friske ben, Henrik. Ja, det kommer nok. Der tror jeg ikke, Lennart løber. Vandforholdsenergi bærer. Tak. Ja, god tur. Tak. Jeg synes, det er fint. Altså, folk har overskud til faktisk at... Det gør jeg også altid selv. Både ved også koncentrere mig på smidt det skrænse. Ja, det synes jeg faktisk er rigtig fint, at folk... Altså, okay, man kan jo sige, hvis det har været et eller andet betydningsfuldt løb, så skulle vi nok sådan ind til Københavns halvmarathon, hvor der er så mange løbere, der flyder det bare med glas. Ja, men der kører det bare. Ja. Ja. Men jeg synes allerede nu, at dem, der har været her, det er jo så dem, der stadig skal være de gode i det her løb. De løber markant langsommere end... Hvis du havde været med. Nå, nej, men altså, altså de 4 hurtigste løb, altså de 2 hurtigste løb markant hurtigere end de 2 næste. Ja, der er der forskel, ja. Altså, eller sådan. Der kan man godt se. Der er energi herover, og der kommer et depot mere. God tur. Hej. Du skal den vej. Der er vand og energi. Der kommer et depot mere. God tur. God tur. Godt løbet. Nej, er det Tobias'? Ikke? Mathias' far, ja. Godt løbet. Der kommer et depot mere. Jeg tager lige en mere. Du tager bare alt, hvad du skal bruge. Det er godt løbet. Jeg tænker også, bananer er det ikke også mest det, man skal spise egentlig? Jeg kan sige godt lide appelsiner, eller jeg synes citron i Zagreb var der. Det var så ligesom det. Men der var det. Ja, der var citroner. Så kunne man tage det eller lade være. Men det var egentlig meget fint. Det var sådan lidt syrligt, kan man sige, ikke? Eller måske surt. Ja, det tænker jeg på. Det må da være meget surt. Ja, men jeg tager tit appelsin, fordi det er sådan friskt, eller sådan, og så kan man bare løbe med den der skyde i munden. Og så putter man den på et tidspunkt. Men er der også lige sådan et op, eller sådan et ud? Ja. Altså, Jo, men det kommer lige sådan lidt frisk. Det var fint nok. Jeg kan godt se nogle gange citron. Så er det ham der, vi spørger, om han er den sidste, ikke? Ja. Vandforholdsenergi bærer. Godt løbet. Og det er rigtig lækkert, det der. Det er rigtig, rigtig godt. Fordi folk jo gerne tager det med. Det virker som om, at folk lige er tilfredse.
siger det der noget. Eller hvis det et eller andet... Godt løbet. Der kommer et depot mere. Det er en kæmpe flok, der er her. Også banan. Og æble. Godt løbet. Hej Ulf. Trænger du lige til noget væske og noget? Ja, godt løbet. Så får jeg retter. Godt løbet. Tak. Jeg tror, det var fint. Hvis man ikke holder mig. Det er Net. Jeg går altså ikke på nettet og udfylde et eller andet. Det er et eller andet russisk, der er ude for... Er det ikke din mobil? Det gør du lige hjem og googler. Og så ringer du lige til banken og spørger, de har noget for. Nets, altså det er jo dem, der står for de der overbetaling. Ja. Hasteproblem med konto. Følg linket og udfyld de nødvendige oplysninger indtil 24. Ellers bliver din konto lukket. Nej, det skal du ikke. Det skal jeg for guds skyld ikke gøre, vel? Der er også en banan i det, hvis man har lyst til det. Hvad var det kostede? Hvad? Nej, det er først til det Mobile sidste. Pay? Ja, det er Mobile Pay. Og så Skibby-løbet på hver. Det er godt løbet. Skal du ikke have en banan med? Eller noget? Nej. Hvad er det nu han? Frank, ja. Jeg løb og kaldte ham Kåre for den dag, vi snakkede. Jeg mener, det er Frank. Godt løbet, Frank. Så var jeg kommet hernede. God tur. Vand. Og energi herover. Æbler og banan. Nummer 2 pige, der kommer nu, ikke? Tæt på. Du er nummer 2 pige. Det er super flot. Giv den gas. Olav! Der er noget vand her. Så gør det. Godt. Og en banan giver jeg også i dag. Vand. Der er energi der, der er vand her. Du trænger til noget energi der. Ja, for helvede. Der kommer et depot mere ved 19 cirka, ikke? Tak, det lyder godt. Så, og der kommer en sej bakke mere desværre. Så det er sgu dem, der styrer. Ja, det er lige, der kommer et depot lige efter den seje bakke. Tak. God tur. 5 kilometer igen, så er I der. Det skal nok gå. Løbe. Det er fandme hårdt. Men altså, vi er under halvvejs. Langt under halvvejs. Ja, i forhold til antal løber, der kommer. Antal løber, der kommer. Jo. Og ham der, han så, altså... Der kommer der så lige nogle cykler den anden vej der. Ja. Det kan man ikke helt undgå. Nej. Det er nok lige styr. Nej, jeg synes, vi kender dem ind til siden og siger, de må... Tage en omvej. Jeg er jo Clara, hvor sådan, hun er, jeg skrev lige og spurgte, om hun var hjemme. Hun var så i toget. Skulle hun ikke med ud til løb? Jamen, hun var så i toget, men de havde jo også måttet køre. Ja, og også gennet ud forbi os. Ja. Jeg har sgu meget hyggeligt at stå egentlig. Jo. Men der er jo ikke så meget tryk på, at det har nok været sjovere at stå ved Ventevejsdepotet, hvor der kommer de både på udturen og på hjemturen. Så det er både ved 9 og ved 19 kilometer, de står, ikke? Men der er ikke noget depot ved 5 km? Jo, ved 5 kilometer er der. Ja, men det er jo så lige ved 5. Det er men så for dem, der løber 10,5. 5 km? Nej, der er ikke noget. Der er når de kommer i mål. Ja, okay. Det er måske også fint. Vand og energi og bananer.
Snup en banan og energi. Det gør det. Tak. Ja, det er godt. God tur. Nummer 3 pige. Er det ikke rigtigt? Ja, super. Tag noget energi. Du er nummer 3 pige. Det er godt løbet. Der er rigtig med sukker i. Der er noget energi der, ja. Og tag en banan også. Der kommer et depot mere ved 19. Ja, det er fint. Er der noget med, at der ikke bakker op ved 19? Ja, lige før depotet er der en sej bakke. Og så kommer depotet. Og så er det ned ad bakke, og så er det hjem. Lige ud. Jeg bare gerne, hvis det. Ja, men jeg hælder på. Der er nogle, det er en sej rute, men det er godt løbet. God tur. Men alle de her ting, de spiser, det er noget, de har fået tidligere? Eller noget, Det her, eller hvad? Der er mange af dem, der er geler med, ikke? De spiser undervejs, ikke? Ja. Der er lige sådan noget koncentrat. Noget tykt tjavs. Det er nærmest sådan en energidrik, men det er sjovt, fordi næsten hver tredje, der spiser, der gør lige næsten lige omkring her. Der er nok endnu flere, der gør det på en maraton, når du kommer længere ud. Så skal man have noget. Jeg har taget flere gange, så tager jeg... Ja, det er den vej, ja. God tur. Ja, du skal da tage snup dig en banan. God tur. Du er nummer 47 cirka. Er det ikke rigtigt? Hold nu op. Jamen, vi kan da kun gå fremad. Lad være. Men næste gang kan de... Ej, det er den forkerte vej. Nej, han tabt noget. Vand her, energi derovre. Vand. Godt løbet. God tur. Der kommer et væskedepot mere. Der er hun så nummer 5. Vand her, energi derovre. Ja. Godt løbet. Der er vand. Der er vand her bagerst, og energi herover. Og der kommer et væskedepot mere ved 19, ikke? Lidt mere? Ja, det er I også løbet forbi omkring 9. Det kommer I også forbi på hjemvejen. God tur. Hvem fanden har vi der? Nu skal du min gode løbekammerat. Jeg tager lige et billede af Carsten her til familie. Der kommer øjet igen ved 9, Carsten. Ja. Jeg skulle også, du var ude at løbe. Nej, jeg havde desværre ikke tid. Jeg står her og servicerer. Vi kommer forbi igen ved en ventevej der ved 19, ikke? Der kommer et depot efter et sejbakke. Ja. Er det varmt at løbe? Ja, det er ikke. Ja. Vi ses. Ja, god tur. Og kun 5 kilometer igen. Ja, Kun her. Tak. Altså, jeg får sådan noget vinbar herovre. Der kommer et depot mere. Hvad siger du? Jeg får sådan noget vinbar. Ja, men jeg kan godt se, at du er en født sælger. Vand her, energi derovre. Æbler og bananer. Ja, det vil heller ikke op. Så endnu noget. Nu begynder det at blive varmt. God tur. Men så hende der, hun ser ud som om, hun har styr på det. Hun har ikke styr på det? Nej, hun virker som om, hun har haft sådan en konstant, den der rytme. Og der er noget at drikke, der er vand der. Der kommer et depot ved 19, ikke? God tur. Ja, god og bakket. Jeg løb den i søndags. Den er hård. Ja, den er fin. Vand her, energi, Hasernøgler. Ice cream. Ice cream. Nu kommer der mange. Nu kommer der vand her, energi, æbler og bananer.
Der er energi herover og frugt. Og der kommer et depot til ved 19 km. God tur. Så på hinanden. Typisk spændt, jeg ikke ser det, for det er sådan nogen som mig. Vand her, energi. Æbler og bananer. Energi, tak. Energi der, ja. Der kommer et depot igen ved 19. Tak. God tur. Altså, hvem er det, der har stået og lavet det her derhjemme? Det er Mathisen. Er han løbetræner? Ja, han har sådan en, det er sådan en halvsort, sådan en EPO-fabrik. Han kører noget forskellige pulver. Altså. Ja. Så er det også hasselnøgler. Så er det forskellige stoffer. Det er fandme. Ja. Forløbet har vi faktisk kun 2-3 bærer eller sådan noget. Der er ikke af skraldespand. Og det er jo nogen, der har kastet og Ja, de har prøvet, ja. Altså, det er jo fint nok, at man skal heller ikke... Fedt til det, så står man op og lægger bæret ned i det sidste spand. Nå, jeg troede, han havde en krise. Vand her, energi, æbler og bananer. Er det varmt og hårdt derude? Ja, det er sgu lidt varmt. Ja, jeg kan godt se, at solen kommer. Det er for meget tøj, vi har fået på. Ja, det er lidt for varmt nu. Der kommer et depot igen ved 19. Okay, tak. Vand her, energi, æbler og bananer. Ja, det er for meget tøj at løbe med. Man skal løbe i shorts og t-shirt i det her vejr. Vand her, ja. Alt for meget tøj det der. God tur. Ej, jeg kan godt forstå, at man løber i lange bukser. Ej, Det er altså federe at løbe i shorts. det kan godt være, men... Det er tight svært. Ja, det er tight, så... Jamen, altså, det er godt. Jeg kan godt være, hvis man skulle løbe på lange rute. Ja, helt sikkert. Selv da vi løb i blæs og regnvejr 9 grader i Zagreb. Det var kun de første 2 km, der var lidt koldt om hænden, så var man varm. Og havde varmen hele vejen rundt. Nå, hvor mange har passeret? 50. Jeg tror flere. 75? Ja, det tror jeg også i hvert fald halvvejs. Og der er kommet nogle grupper sådan på 10 stykker, ikke? På stykker. Prøv at tænke, hvor lang tid siden er den første passeret. Ja. Altså 25 minutter. Jeg prøver lige at se, om der er lagt noget på nettet i forhold til de første, der er kommet i mål, om de har taget nogle... Vand her, energibærer, æbler og bananer. Det er vand her. Jeg skulle have været der for 1 kilometer siden. Undskyld. Ja. Godt. Hvor langt er vi nu? I 16, og der kommer et depot igen ved 19. Og lige inden depotet kommer der en sej bakke. Så tag den med ro, og så... Det har vi gjort hele vejen. Nej, det. Jeg skulle sige, det kan jeg godt se på jeres tid, men nu skal jeg ikke være fræk. Super og løg. Ja, jeg synes, I er seje. Jeg har ikke løbet 3 uger. Det er en meget god start. Jeg løb der i tirsdags. Ja. Skal vi vente, eller skal vi køre? Hvad synes du? Den anden ender skraldet i bananen. Jeg tror, at vi skulle se tempen, der starter. Det er jo selvfølgelig. Når I kan løbe og snakke sådan, så løber I alt for langsomt. I skal give den meget mere gas. Det er ikke engang. Nej, men sådan er det. Sejt, hvis man kan, altså, hvis man kan løbe uden at gå. Ja. Men det er næsten også, det er så hårdt, når man løber, og så begynder man at gå, og så skulle til at løbe igen. Ja. Det er faktisk, altså... Det gjorde jeg i Amsterdam, da jeg løb en maraton dernede. Det var kraftedeme hårdt, så jeg kom i gang igen. Ja, lige præcis det der. Og man løber nærmest ikke hurtigere, end man går. Vand her, energibærer, bananer, æbler. Ja, overgangsviner har vi ikke. Desværre. Det må vente, hvis I kommer i mål. Det er cyklet en brandmin derude. Ja. Der kommer et depot igen ved 19. God tur. Det er vand her, ja. Og der kommer. Ja. Vil du hælde noget op i din dunk? Ja, fordi det er sgu lidt nemmere, ja. Det er en fed rute, I har lavet. Ja. Det er pænt meget op og ned, må man sige. Der kommer en sej bakke med ind i det sidste depot der. Men det er en meget fed tur. Ja, det er en rigtig super. Godt lavet. Ja. Der kommer et depot igen ved 19. Og energi. Og energi der, ja. Og der kommer også energi ved 19, ikke? Og frugt. Altså, folk løber stadig. Jeg er fandme imponeret. Altså, vi kan ikke se nogen, der er kommet gående endnu. Det er fandme i orden.
Det er godt løbet. Der kommer et depot igen ved 19, ikke? Tak. Så god tur. God tur. Nu vil vi se, når der er 5 energi tilbage, så kan vi begynde lige at fylde lidt flere energipladser op, ikke? Der er også nogen, der er kommet nu, ikke? Og så har taget en 2-3. Jo. Og jeg tror også, jo langsommere folk løber, jo mere vil de være tilbøjelige til at tage, ikke? Ja. Der kommer et depot igen ved 19. Noget energi her. Værsgo, så frugt. Der kommer depot igen ved 19. Det er flot løbet. Tusind tak. Der kommer depot igen ved 19. Der kommer depot igen ved 19. Skal lige hænge på der. Ja, helst. Ja. Jeg har ikke løbet siden ikke løb. Okay. Jeg løber et halvt minut hurtigere per kilometer. Det er super. Godt løbet. Hvor er folk seje. Ja. Jeg har ikke set en eneste gå endnu. Så er du med næste år. Så finder vi en anden hjælper. Trænet energi. Der er depot igen ved 19, ikke? Der kommer depot igen ved 19. Yes. Så nu for at drikke. Det er varmt nu. Der kommer depot igen ved 19. Okay. Og der kommer en sej bakke igen lige inden depotet. Bare lige noget at glæde sig til. Ja, men så... Den berømte sygehusbakke. Ja. Kommer der en bakke lige om lidt, vil du sige? Nej, det var et par kilometer, men lige inden det næste depot, der kommer en bakke. Så op på toppen. Og efter bakken kommer der et depot, og så er det ned ad bakke, og så er I i mål. Vi er jo Og snart i mål. så er I skide gode. Vi drikker nu. Det er jo ikke noget at snakke om. Det er ikke noget at snakke om. 5 kilometer, det er bare en lille træningstur. Det er sejt. Hvor er folk seje, mand. Der er også energidrikker, bananer og æble. Og der kommer et depot igen ved 19. Tak. En god flad rute. Det lyder godt. Ja. Jeg lige skal sejle op i posen på overtaget. Ja. Den er lige ved at være lidt rummet der. Vand her, energi, æbler og bananer. Hej. God tur. Det er fandme fint. Så er det en ny sektor, den der. Ja. Den her, var det ikke en top? Ja, der er en, der lå ude ved stien, han havde taget med. Der er et depot igen ved 19. Tak. Der kommer et depot igen ved 19. I lige måde. Godt løbet. Ja, de sidste. Nej, ikke de sidste. Der er der i hvert fald nogen efter jer. Ja. Det er godt løbet. Vi har set
cyklen. Jeg er i hvert fald blive spist af ostecyklen der. Det er ikke godt, Britt. God tur. Ja, men det kan godt være, ja. Det kan godt være, at vi lige skal fylde lidt mere, ja. Vand her, energi. Har du taget altså en kopper? Der må også lidt på det nede. Ja, roligt. Kommer der et depot til ved 19? Ja, ved 19, ja. Det er det, I har været forbi en gang, I passerer på hjemvejen. Har I løbet op i den der bakke en gang? Nej. Det føles sådan. Der kommer en sej bakke inden det næste depot. Der kommer din sej bakke inden. Det er den simpelthen. Jeg kan ikke få mere ud af det. Kæft, hvor er den irriterende. Det er en napkin. Har vi papir? Yes. Vand her, energi. Skal jeg sådan prøve at løfte? Ja, nu lige. Ja, det går jo. Altså, der er jo ikke noget. Det tager bare lidt tid. En helt god er de altså, ikke? Nej, jeg skulle have været med 10 lige med. Ja. Kameraet der, du skubbede til, det bare... Åh, for helvede. Mølle. Vand her, energi. Ja, det tager du bare. Det ryger også bare. Du må gerne tage 2. Fik sådan noget tørt brugesukker. God dag. Den vej. Den vej, endelig den vej. Det bliver en rigtig lang dag. Ja. Det er rigtig langt dag. Hvor mange har været forbi? Ej, hvor er det dejligt. Alle spørger efter væske. Hvad? Alle spørger efter væske. Er det mor? Ja, Så siger hun, at det er 500 meter henne. cirka. Ja, jeg tror, det er 700. Er der stadig nogen derovre? Ej, nu sure æbler. Hvad? Ej, nu sure æbler. Er de sure? Hvad? Er det ikke? Ja. Er de hamrer? Jeg synes lige, det var sådan. Det her var godt nok en surt. Ej, det er lige den. Det er syre, meget syre. Men de var jo... Det er smagt værre, men der er jo meget forskel på æbler.
have sandwich nu, Henrik? Ja, det kunne godt være. Det er ikke med jer andre. Det må også være sådan. Det kan jeg næsten. Vil du have, Maria, eller? Jeg ved sgu ikke, altså jeg vil godt, altså jeg vil bare hjælpe noget af det, fra jeg tror. Altså det er fornemt, at der både er tebirkes og sandwich. Jeg tror til, at det er gang. Ja. Det var bare til tid. Nå, for det var tebirkes, som jeg købte. Ja, okay. Er der lavet rune? Jo, altså, der er jo nogen, der har planlagt den, og jeg var med ude i fredag, så drak alle de der træpinde, der står der. Der står 60 rundt om på ruten. Men når du bliver nogen? Det er fjordløberne. Ja, lige præcis. Ja, det er fjordløberne, der har lavet det hele, ikke? Men så er der jo nogen, der er et løbsudvalg. Der er lige 6-7 personer, der har stået og planlagt det hele. Og fundet ruten og fået den godkendt og søgt myndighed og center og alt muligt, og fået lov til at spærre veje af og de der ting, ikke? Men altså, I må da lige tage videre, der er så mange, der roser altså ruten. Ja, det er sikkert, der er rigtig mange... Det er også den første bil, der har været med for ja. Hvorfor du har fået farten ned? Thomas stille sin kop kaffe der på bordet, så der var en løber, der trænger til kaffe. Så er jeg færdig, skormor. Så det vil sige, nu er hun færdig deroppe. Er den sidste år nu? Ja. Okay. Hvad for en? Det er hurtigt en natskole. Ja, ja. Der er et depot igen ved 19, ikke? Så. Yes. Stærkt arbejdet. Ja, godt løbet. Der er et depot igen ved 19. Okay, tak. Der var lidt langt til det her, vil jeg sige. Ja, det er der flere, der har sagt. Det må vi lige overveje lidt, om vi skal rykke det. Ja, god tur. Hvor ligger du fra? Ja, kommer et eller andet, ikke? Ja. Altså fra 9 til, så der har været ved 5 og ved 9, og så først ved 16. Nej. Og så fra 16 og til 19. Ja. Er det sådan? Det er over, hvor mor står. Men jeg tænker, det giver heller ikke mening, at der er ved 19, og så er man jo nærmest nå. Ja. Eller sådan, altså så skulle det hellere ligge ved 13. Skulle det ligge ved 13 og ved 17, og så ja, 13 og 17. Hvad havde jeg adret? Det er ikke... Du er ude af sonaten eller noget?
Yes, det er mig der. Den har jeg selv vand med. Hvor er jeg klar? Så går jeg, mor var på vej herover nu. Så går jeg hen lige med det. Ja, gør det. Ellers bare lige køre over hen, hvis det er. Ja, det var bare, man gider ikke lige bakke ud med... Holder jo lige over på den anden. Eller går lige over på den anden. Og ved du hvad, man begynder at køre i den bil, der holder lige på løbbanen. Jeg vil godt lige prøve at se det sidste. Det kunne være meget sjovt. Så kan vi stå og dele indmeldelsesedler ud til den der betangklub. Men så er de sidste, de løber. Altså, jeg ved ikke, om det er bare det, fordi de ser os igennem træet, og så begynder de at løbe, eller der er ikke nogen, der kommer gående herover. Meget interessant, men ham der var her. Ja. Jeg ved ikke, vi kender. Han havde fart på. Hvad så? Han havde fart på. Ja. Men også han så også ud til at lige have lidt mere end ham der Lars, der løb som nummer 2. Altså han løb lige det hurtigere. Han løb med et stort overskud. Ja, det er også det. Men det er også det, man kan godt se, der er også nogen, og det er også nogle af dem, der har været nogle af de sidste, der bare har løbet sådan, ikke sådan, altså det virker som om, de godt kan løbe og holde den der konstante fart. Nej, men der er også nogen, der kommer her, som ikke ser sådan voldsomt presset ud, fordi de faktisk godt ved, at de ikke, altså, det synes jeg også er ret fint. Eller sådan en bedrift i sig selv. For jeg tror, at man bruger nærmest mere energi på det der med at løbe på, end at... Jeg ved det ikke. Hvorfor kører du videre? Og vi går op til Ida der, og så står lidt sammen. Og ja, det var min den, der stod oppe deroppe, ikke? Det er din på sædet. Ja. Du må også gerne spise den, hvis du er mere sulten. Kan du ikke lide den? Jo, men jeg er bare ikke mere, så jeg er ikke sulten. Så får de sgu lov til at hygge sig. Fuck, hvor er det sejt. Vand, energi, æbler og bananer. Ikke så hurtigt, jeg skal lige have et billede af den. Det er fandme godt. Fejl. Nu er der ikke så langt igen. Nej, jeg har lige mødt en hund hernede, Karsten. Om vi har mødt en hund? Din hund. Nå, hej det.
har jeg, spørger jeg. Nej, det har du ikke. Hvis du har sådan en mini-kokker, spaniel, ja. kokkerhund, ikke Nej. spaniel, kokker. Nej, du har ikke mødt den. Det er Hans og Birgittes måske. Nå, det kan godt være. Den lignede i hvert fald. Ja. Så. Og det er godt nok. Er det svært at følge med her, eller går det godt? Det går langsomt. Er det det? Ja. Men det er jo lige meget. Det er hendes 33. halvmarathon. Så er hun jo træt, så skal hun jo slappe af. Nej, hun løber sådan der hele tiden. Der er ingenting at komme med. Nej, okay. Nej, det er bare stabilt. Ja. Det er helt fint. Altså, hun går ikke. Og ikke det, der minder om. Nej. Hele vejen. Hele vejen. Det er super. Men vi er de sidste, altså. Ja, I bærer, så vi pakker sammen nu. Fuck, hvor er det